I denne her video der har vi tænkt os at gennemgå vores Maestro AI massagestol. Det er en af de nyeste 4D massagestole på markedet, som blandt andet indeholder funktioner såsom kunstig intelligens, infrarød varme, zero gravity og meget mere, som vi kommer til at gennemgå i den her video. Når du sidder korrekt i stolen, jamen så er du klar til at tænde for stolen. Det kan du gøre på 4 forskellige måder. Så kan du anvende den røde tænd- og sluk-knap i højre side af kontrolpanelet. Alternativt kan du trykke på den øverste knap på tabletten. En tredje mulighed, jamen det er også at tænde den direkte inden fra din Maestro AI-app på telefonen. Og en fjerde mulighed, jamen det er at sige, hey Ogawa, turn on the chair. Okay, turn on. Stolen har så nogle eksterne features, kan man sige. Blandt andet, jamen, så ligger der en plade på venstre side af armen, hvor man kan oplade sin telefon trådløst. Den kan man simpelthen bare ligge på, imens der er strøm til stolen, og så lader den altså op, imens man får massage. Derudover, jamen, så kan man tilkoble sin telefon på Bluetooth-højttalerne, der sidder i siden af stolen. Så kan man blandt andet høre noget fuglekvider eller noget afslappende musik. Ydermere, jamen, så har stolen faktisk også en indbygget AI-knap. Trykker man på den, jamen, så laver stolen en komplet scanning af din krop og anbefaler et program ud fra, hvordan din krop den har den pågældende dag. Starter vi med nakkemassagen. Jamen, så kan man fjerne de 2 puder, der sidder op ved nakken, for at man reelt set kan mærke massagen. Her der vil man blandt andet kunne mærke, at boldene de kører hele vejen op til toppen af kraniekanten og hele vejen ned til skuldrene. Det er rigtig gavnligt for dig, der sidder på kontor til hverdag. Det er også rigtig gavnligt for dig, der døjer med spændingshovedpine, eller alternativt også dig, som bare generelt har mange spændinger og myoser ved nakken. Skulderpuderne, jamen de har egentlig til effekt og fungerer som en slags massagebriks, der giver en modstand, imens man bliver trykket i ryggen. Alternativt, jamen så vil man egentlig bare ryge frem i stolen, og så vil stolen ikke kunne komme ind og arbejde dybt. Og airbagsene til hoften, jamen de er egentlig bare med til at sikre, at du har stabiliseret din underkrop, imens du får masseret både baller og lænd. Når vi så nu kommer til fodmassagen, jamen så vil du blandt andet kunne bemærke, at dine fødder de kommer ned i sådan en hulrum. Det vil nærmest føles som at få sådan et par rigtig dejlige sutsko på. Men det er faktisk sådan en 360 graders fodmassage, hvor der er lufttryksmassage både på siden, oversiden og bagsiden af fødderne. Derudover, jamen så er der zoneterapi nedenunder fødderne. Det er nogle bitte små massagebolde, som faktisk kommer op og rammer nogle af de akupunkturpunkter, som vi har under fødderne, og som har direkte korrelation til både hjerte og hjerne, men også resten af kroppen. Går vi videre til lægmassagen, jamen så vil du blandt andet kunne bemærke det her venepumpmassage i siderne. Det er både noget massage, som klemmer og trykker, men som samtidig også masserer læggene. Det er blandt andet rigtig godt for blodcirkulationen og blodomløbet, men har faktisk også en lymfedrænerende effekt, hvor at hvis du døjer med væske i benene, jamen så er det sådan noget, som kan være med til at blive adskilt. Derudover, jamen så er der også noget massage i bagsiden af læggene, som kører og masserer læggene for spændinger og myoser. Så når I har tændt stolen, så vil I komme ind til den her side. Det første, I vil bide mærke i, men det er, at der er et lille tandhjul op til venstre. Det er her, hvor man blandt andet kan gå ind og indstille i forhold til sprogvalg. Man kan tænde for den her negative ioner-funktion i stolen, og så kan man samtidig også skrue op for både lydstyrke, lysstyrke, og man kan indstille, hvor lang tid der skal gå, før skærmen den går i slumre. Derudover så har vi oppe i højre hjørne en Bluetooth-knap og en pauseknap. Bluetooth-knappen den lyser blåt, når den er tændt, og det er egentlig bare en connection til telefonen, hvor man kan slutte musik til stolen. Pauseknappen den kan man anvende undervejs i et program, og trykker man på den, jamen så pauser den i den position, man er i. Klikker man en gang til, så fortsætter massagen, hvor den slap. Derudover så er der 7 overordnede hovedmenuer på selve fjernbetjeningen. Hvis vi starter med at klikke ind på Exclusive, så har vi 4 overordnede autoprogrammer. Klikker man ind på 5 Element, så kommer man ind på en menu med 5 forskellige autoprogrammer, som alle sammen tager afsæt i de forskellige elementer. Klikker vi videre over på Auto, så kommer vi ind på hovedmenuen for alle stolens autoprogrammer. Autoprogrammerne er her delt ind i 3 undermenuer. Der er den mentale massage, så er der Healthcare, som er en mere fysiologisk massage, og så er der Lifestyle, som er en mere dagligdagsvenlig massage. Det er typisk programmer, som fokuserer mere på hverdagens problemer. Så går vi videre til Advanced. Herinde der har man muligheden for helt selv at skræddersy den massageoplevelse, man skal have.
Går vi videre til custom-fanen, jamen så er det faktisk stadigvæk en manuel funktion, men det er et dejligt nemt alternativ og meget brugervenligt alternativ til en avanceret funktion. Her der skal man egentlig bare beslutte sig for, hvilke kropsdel er det, der skal masseres. Ønsker man f.eks. noget varme, ønsker man til læggene, og ønsker man også til hænderne. Så trykker man OK, så kommer man ind til samme display, som vi havde før på den avancerede funktion. Går vi ind og kigger på Air Pressure Massage, jamen så er det her en undermenu, hvor man kan styre alt venepumpemassage i stolen. Seat Adjustment er den sidste fan, vi mangler at gennemgå, og det er egentlig her, hvor man styrer alt elevationen i stolen. Klikker vi her, så har vi mulighed for både at køre ryggen op, ryggen ned. Vi har mulighed for at justere benlængden, og vi har også mulighed for at køre fødderne op og fødderne ned. Yderligere så har vi 2 funktioner op på venstre hånd. Vi har Zero Gravity, og så har vi Origin. På midten af kontrolpanelet, jamen der sidder den røde tænd og sluk-knap. Hold knappen inde i 3 sekunder for at tænde stolen, og du vil blandt andet kunne se på skærmen, at stolen er tændt. 4D plus og 4D minus er 2 genvejstaster til at skrue op eller ned for intensiteten og dybden på selve rullerne. Nederst på kontrolpanelet, jamen der har vi en pause og tænd-knap. Her der kan man pause undervejs i et program, eller trykke igen for at fortsætte, hvor man slap. De øverste 6 knapper, jamen de vedrører alle sammen elevationen. Man kan blandt andet lægge ryggen tilbage eller lægge ryggen frem. Man kan blandt andet justere ben op eller ben ned. Man kan også justere selve fodlængden og hvor langt man har ned til zoneterapien. Den sidste knap, det er vores smart-funktion til AI-kropsscanning. Klikker man engang på AI, jamen så laver den her kunstig intelligente kropsscanning. Så for kort at runde op, jamen så får du altså med vores Maestro AI massagestol en meget, meget omfattende massage, som dækker alt op fra nakke og kraniekant, hele vejen ned langs ryggen og til hele vejen ned til fødderne. Det er en utrolig slidstærk model, som blandt andet også er en 2024-model, hvilket egentlig blot betyder for dig, at den er supportet de næste mange, mange år. I forhold til strømforbrug, jamen så har stolen sådan en indbygget standby-funktion, så den bruger minimal strøm, når den ikke er i gang. Det vil altså sige, at du trygt bare kan lade stolen køre, og du slipper for at slukke på stikkontakten. Sidder I dog stadig nu tilbage med spørgsmål omkring stolen, hvad end det omhandler funktionalitet, selve brugen af stolen, eller nogle af de fordele, massagen kan give, jamen så er I altid velkommen til at ringe ind på vores supporttelefon, og så vil en af vores medarbejdere forsøge at besvare de spørgsmål hurtigst muligt.